Jeg hedder Karen Plenge, og jeg er sociolog fra Københavns Universitet med en linjespecialisering inden for arbejdsmarked, organisation og ledelse. Og jeg startede min karriere i kommunikationsbranchen og kørte videre over i organisationsudviklingsbranchen og har de sidste 3,5 år arbejdet med akademisk karriererådgivning. Jeg arbejder i DM, fordi jeg har fattet meget stor interesse og stor kærlighed, kan man næsten kalde det, for den akademiske karriererådgivning. Jeg synes, det er et mangefacettet job, hvor jeg får mulighed for at gøre mange af de ting, som jeg er rigtig glad for, og som jeg også oplever at gøre en forskel hos mange mennesker. Jeg synes, det bedste ved kontakten med medlemmerne er den nysgerrighed og åbenhed, akademiske medlemmer har. Det er en kreativitet og en sådan innovationsevne i forhold til det, de laver, og det er en evne til at udfylde deres arbejdsopgaver på en måde, så det giver mening, og også i forhold til den faglige tradition, de kommer fra. Jeg oplever, at DM's medlemmer er rigtig godt rustet til at håndtere de udfordringer, der er på arbejdsmarkedet i øjeblikket. Jeg oplever også, at der er mange DM'ere, som måske ikke er helt klar over, hvor godt de faktisk er rustet til det. Og de fleste mennesker har på et eller andet tidspunkt i deres karriereforløb behov for en uvildig sparringspartner, og det er derfor, vi er her. Der er jo tusindvis af vores medlemmer, som hvert år får både CV- og ansøgningsgennemgang. Der er mange tusind af vores medlemmer, som er til vores fyraftensmøder. Vi oplever en konstant gennemstrømning og en kæmpe stor tilslutning til vores arrangementer. Men vi har jo hele tiden en drøm om, at vi bliver brugt endnu mere, og at medlemmerne får endnu mere gavn af det, vi tilbyder. Et godt resultat for mig er at være med til at påvirke det enkelte medlem til at gøre en lille smule anderledes, end de gjorde i går. Og det kan være ved en individuel karrieresamtale, eller det kan være ved en workshop, hvor vi formår at skabe et rum for inspiration og for mod til at gøre tingene en lille smule anderledes.